Sag nummer 213. Randers Kommunedistrikt har fremsendt forslag til aftale med Børkop Kommune vedrørende administrationen med videre erstatningsarealer i Vibjerg-området. Aftalen er betinget af Skovstyrelsen af approbation. Økonomiudvalget har i sit møde den 3. oktober godkendt aftalen, og der er sendt en kopi rundt til byrådets medlemmer. Jeg vil kommentere den derhen, at det er gjort meget kortfattet og enkelt. Jeg synes, det er et udmærket forslag til en samarbejdsaftale om disse arealer. Fra højre ses til H. Bang Hansen, Jens Rasmussen, Niels Johs Bjerre, Musse Eriksen, Henry Madsen, K.C. Jørgensen, Elin Andersen og H.G. Clemmensen. Der bliver drøftet sagen i gruppen, og vi kan få gruppens tiltrædelse af, synes, at det er en god idé på den måde, den er løst på. Alle byrådets offentlige møder følges og refereres af dagspressen. I den anden ende af byrådssalen ses Leif Madsen, Henry Nielsen, Max Eichhardt, Thomsen Frost, Vagn Bang, Ejner Nielsen, Folman Sørensen og Bent Engstrøm. Fra Socialdemokratiets side kan vi også tiltræde forslag, og vi kan sige, ligesom den borgerlige gruppe siger, at det er et godt og fornuftigt lovforslag, der ligger her, så vi tiltræder det fuldt ud.